Vi vil jo gerne bevise Pythagoras' sætning ved at lave beviset for Pythagoras' sætning. Det vi starter med, det er at finde arealet af den store trekant. Firkant. Det gør vi ved... Det gør vi ved at vide, at det er et kvadrat. Vi skal lige først finde ud af, at det er et kvadrat, og så regne arealet ud. Altså, vi ved, at det er et kvadrat, fordi a plus b er lige med en side, og alle siderne er a plus b. Derfor er det et kvadrat. Og vi ved, at alle vinkler er 90 grader. Derfor er det et kvadrat. Måden vi regner det ud på, det er, hvis vi siger a plus b gange a plus b. Ja, det får vi til a i anden plus b i anden plus 2ab. Så har vi arealet af en stor firkant. Har vi. Yes. Og så skal vi regne arealet ud af den lille firkant i midten. Og det gør vi ved først at se, om det er et kvadrat. Og da vi ved, at den samlede vinkelsum i en trekant, den er 180, og vi kender vores ene vinkel, som er 90 grader, den er retvinklet, så må de her to vinkler til sammen blive 90. Og da alle trekanterne er ligedannet, da de har samme vinkel og samme sidevinkler, så må den her vinkel, som er den samme som den her nede, plus den her vinkel, som er den samme som den der herovre, så de her to til sammen må så give 90. Og da vi ved, at en lige linje er 180 grader, så trækker vi bare 90 fra 180. Og 90 fra 180 giver 90, som er en retvinkel. Derfor må den her være retvinklet. Vi ved også, at alle siderne er lige lange, da de alle sammen bare hedder C, og C gælder for den samme værdi. Så for at finde arealet af den lille firkant, så siger vi C gange C, og det er lige noget C i anden. Sådan der. Nu vil vi så regne arealet ud af trekanten, eller af alle trekanterne til sammen. Og det gør vi ved at bruge formlen, der hedder t er lige med højden gange grundlinjen gange en halv. Den sætter vi så vores bekendte ind i formlen. Vi har grundlinjen A gange vores, vi tager selvfølgelig højden først, B gange A som grundlinjen, gange en halv, og så ganger vi det med 4, da vi har 4 trekanter. Så reducerer vi egentlig bare udtrykket ved at vi ganger en halv med 4, det giver 2, og vi ved at 2 gange A, eller 2 gange A gange B, reduceret må give 2AB. Så lige nu, der ved vi, at vi har regnet areal ud af den store firkant og trekanterne til sammen, og trekanterne og firkanten vil være arealet af det store. Derfor må vores udtryk fra før, altså A i anden plus B i anden plus 2AB, altså at være lig med C i anden plus 2AB. Så reducerer vi udtrykket ved at minus 2AB på begge sider. Så der kommer til at stå Pythagoras sætning A i anden plus B i anden lige med C i anden.